Ja, det er noget aktion. Det kan måske også være en gruppe af nogen, de ikke er så glade for. Der skal ud og pisse, og sende nogle hooligans, og så kører de eskorte på dem, lige så de kan opføre sig ordentligt. Jamen, det er hooligans, det er fodboldhooligans. Det er hooligans, du. Pumpgun, du, og det hele. Nej, det er ikke gummikugler, hva'? Det er fodboldhooligans. Han har i hvert fald knippet den fremme. Kan du ikke nogen hooligans-ord, vi kan ro efter dem? Nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Det ser godt nok bisk ud. Ja, det er polske hooligans, der. Der fik vi svaret. Ja, det er noget aktion. Det kan måske også være en gruppe af nogen, de ikke er så glade for. Der skal ud og pisse, og sende nogle hooligans, og så kører de eskorte på dem, lige så de kan opføre sig ordentligt. Jamen, det er hooligans, det er fodboldhooligans. Det er hooligans, du. Pumpgun, du, og det hele. Nej, det er ikke gummikugler, hva'? Det er fodboldhooligans. Han har i hvert fald knippet den fremme. Kan du ikke nogen hooligans-ord, vi kan ro efter dem? Nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Det ser godt nok bisk ud. Ja, det er polske hooligans, der. Der fik vi svaret.